Og nu kommer den nye danske folkekomedie, Walter og Carlo, op på fars hat. Sammen med sin trofaste lårende følgesvend, Top, at vink en tælle. Alle 4.000. Alle 4.000, ja! Vi skal have fat i de diamant! Hvis I havde tid og lyst, så kunne I jo tage med til Spanien. Det var faktisk mor, der foreslog det. Karamba! Skal det betragtes som en fornærmelse? Jeg er forretningsmand, ikke smugler. Hvor han altså minder om Walters far. Tre pladser i rygesalongen lige op ad barns hypoplejs. De har da heller ingen hæmninger i det rejseselskab. Heinrich! Hvad i hede hule helvede laver de sandaler her? Op på fars hat. Du har en hele bar. Så sissi, altså Pedro Spanier, det er valgt, ikke? Hey, løjse derinde, pige. Hæ? Nu skal jeg... Hold op. Hvis det skal være Dennis Bacon, så er jeg de tre små grise på én gang. Yes, det er internationalt. Det er fart og tempo. Succes og bare damer. Det er filmen om helbarn, vi skal til. Hvad er nu det for noget, Walter? Det er vild musik, Carlo. Sådan at lokal stemning, ikke? Ja, den gik ikke af, Tessa. Så mangler vi bare diamanterne. Ellie, ved du, hvad jeg sagde til Oswald? Jeg sagde til Oswald. Oswald sagde jeg. Ved du hvad, Oswald? Jeg er rør. Walter og Carlo. Op på fars hat med Jarl Friis Mikkelsen, Ole Steffensen, Benedikte Hansen, Kirsten Rolfes, Kai Løvring, Lisbeth Dahl, Paul Hagen, Paul Bundgaard, Tommy Kenter, Preben Christensen, Tom McEwan, Jes Ingerslev, Ulf Pilgaard, Claus Ryskjær og mange flere. Og den er instrueret af Per Holst. Og bliver du væk, Ellie?